Hej og velkommen til den her video. I dag har jeg en lidt speciel gæst med. Han hedder Noah. Chip. Slikker du lige skærmen sådan, Ja, jeg ved det. lige meget. Men vi vil fortælle, at jeg har fået en app, der hedder iMovie. Så han kan rigtig fint. En gamer. Og Nu kan du redigere det video. vi ses! Det var ikke. Kan I se, hvad Noah han spiller? I dag skal vi se lidt på Noah. Han spiller. Vi skal kigge på Noah. Kig på Noah. Nå, men det var bare lige sådan en video. Bye bye, folkens. Du har sige noget? Du har sige noget? Er det din farvel intro? Yep. Hej hej!